Justin Timberlake, han har altså været ude på et meget, meget fint besøg. Han har nemlig været hjemme hos Michelle og Obama. Michelle her, hun var vært for et arrangement, som skulle fremme og promovere musik fra Memphis. Og det var altså også der, Justin Timberlake, han selv kommer fra. Så Justin, han var ankommet for at være med i det her. Han skulle blandt andet optræde. Og med sig havde han sin smukke kone, Jessica Biel. Han har jo virkelig formået at lave parken, Justin. Ja, ja, for ikke? Men Jessica, hun kan åbenbart altså også blive benådet, selvom hun er sådan stor en stjerne-kendis, som hun er. Fordi efter det her besøg, der tweetede hun, jeg har krammet USA's præsident. Det er også rimelig stort. Det er helt vildt stort, og det har altså åbenbart også gjort indtryk på Jessica. Jeg synes også, det siger noget om, om Justins tyngde som artist, at han bliver inviteret til sådan et arrangement her. Men det er også heller ikke for sjov, at man ligger nummer et på Amerikas allervigtigste hitliste Billboard nu for tredje udtræk. Mm. Men det store spørgsmål er, hyggede han sig? det er et spørgsmål, for han ser faktisk på det her billede ikke specielt glad ud. Nej. Og ham i midten der, nu ved jeg, han ser jo, han hygger sig okay, kan man sige. Han ligner, han har prøvet en lille gimmernakker. Justin synes, det er blevet lidt langtrukket det her. Nu vil Michelle godt lige skrue ned for charmen. Hun fortalte blandt andet ved det arrangement, hvordan hun som barn gik til klaver, men det er noget, hun har ikke rigtig har fået fuldt op på, og det er hun meget ked af nu. Det kan godt være, det var det, han blev lidt træt af at høre om. Det kan være, at Justin kan lære hende nogle moves.